Hej Rikke. Jeg skal give dig lidt feedback på din juletest. Og den første opgave her, det er en opgave, hvor man skal bruge renteformen. Og det kan du se i besvarelsen, hvordan det gør. Jeg kan godt se, at du har prøvet det lidt frem her, og finder også det rigtige beløb. Ikke det rigtige beløb, men fordi det er nemlig 35.000, så det er der er lidt forskel på at trække 1,5% fra og lægge 1,5% til. Men du bliver nødt til at sætte dig ind i, hvordan man bruger renteformen. Det må du lige bruge julepausen her på at læse op på kiggebogen. Finde kapitalfremskrivningsformen eller renteformen. Det må du sætte dig ind i. Jeg giver dig opgaven her, ville jo have givet 10 point, hvis man havde løst den perfekt. Jeg giver dig 3 point for dit forsøg her. Opgave 2. Ja, det kan jeg desværre ikke rigtig give dig nogen point for. Indekstal, det er måske ikke den allervigtigste del af pensum, men det er det til gengæld her med at lave et boxplot og finde median og så videre. Jeg kan se, at du har lavet noget her, men det er i hvert fald rigtigt, at maksimum er 150. De andre tal er desværre ikke helt rigtige, og det er også vigtigt, at man forklarer, hvordan man kommer frem til de forskellige størrelser. Og det har du ikke gjort. Så jeg kan give dig 2 point for den her opgave. Men jeg tænker også nu var du der vist ikke lige i starten, da vi gennemgik det her statistik, men det her det er en del af pensum, som helt sikkert kommer til den skriftlige eksamen. Og man kan sige, at det er ikke så fantastisk svært, altså matematisk svært. Der er selvfølgelig mange begreber, man skal huske osv., men kan man det, så kan man altså også få nogle point. Så renteformlen og statistik, det skal du altså have styr på. Så er der konstruktionen her. Det er det samme igen. Det skal du altså også have styr på. Så det må du også lige få kigget på. Måske er vi heldige her, at inde på, hvis du går ind på mit KVC og ind under lektier, så kan du se her. Det her med renteform, det havde vi jo her. Så hvis man går ind under lektier her, så kan man se herovre til højre, så kan man se nogle af de forløb, vi har været igennem. Og procentregning, det har vi været igennem. Så det er noget med renteform, det ligger herinde. Også her. Men du kan også læse om det i bogen. Men her, når du snakker om konstruktion, så er det altså vigtigt, så gå ind her. Geometri, konstruktion står der. Og så går ind og find her konstruktion, de 5 trekanttilfælde. Ikke? Hvis du åbner den side her, så kan du se, at der står lidt om, hvordan man konstruerer forskellige ting. Så man starter med at se nogle videoer, hvor der er en dygtig dame, der forklarer, hvordan man konstruerer forskellige trekanter. Og nede bagefter, så kommer der nogle opgaver, hvor man skal bruge det, man har set i videoerne. Ikke? Og så ser man, løser man opgaven, og så læser man den næste, så ser man den næste video og så videre. Ikke? Så det synes jeg også, du skal gøre her i julepausen. Fordi det er helt sikkert, at der også til eksamen kommer opgaver i konstruktion. Og det er igen noget, som det er ikke svært, man skal bare vide, hvordan man gør. Og det kan du altså se i videoerne. Så det skal du sætte dig ind i. Så kommer vi til opgave 4 her. Eller opgave 10 er det jo. Og det er igen noget med renteformlen. Og det begynder at ligne noget her, ikke? Fordi der har du faktisk det rigtige resultat jo. Det skulle du bare have skrevet, at jeg har brugt renteformlen og indsat tallene her og fundet, at Dorte har så mange penge på kontoen. Så har du fået maksimalt antal point på den her, men jeg giver dig 5 point for, du har lavet en rigtig udregning og fundet den rigtige tal. Så når du skriver ligningen op hernede, der står at du skal løse den her ligning. Og nu sætter jeg lige markerer det, og så trykker jeg Ctrl M, så ryger det ind i som en matematikfelt. Så du har jo egentlig ligningen her. Du mangler lige at skrive.
at skrive i x-dag. Det skulle jeg ikke have haft her. Det var det sådan. Det skulle jeg herovre, ikke? Så nu har du egentlig ligningen her, og når man skal løse en ligning i Inspire, så trykker man jo bare, så skriver man solve, fordi at det betyder jo løs. Så man siger til Inspire, løs den her ligning, og så skal man lige huske, at når man er færdig, så skal man skrive komma x, fordi du vil gerne finde x, ikke? Og så finder den løsning til dig, og så vil du faktisk have tjent 5 point her, ikke? Så du skal lære at bruge den her solve-kommando, den er altså rigtig god at kunne. Den sidste opgave har du ikke, der har du ikke hentet nogen point. Så du får i alt 10 point ud af de 100 mulige her. Og 10 point, det giver dig et 0-0. Og hvis du nu skulle have bestået den her opgave, så skulle du have været op på 25 point. Men jeg tænker, at du skal sætte ind ved at gå ind og læse om renteformen og se, hvordan man bruger den. Det er ikke så fantastisk svært. Fordi jeg kan se, at du er allerede godt på vej her jo, i den her opgave, ikke? Nu har jeg faktisk løst den her. Gå ind og kig på, hvordan man laver statistik. Og så skal du gå ind og kigge på konstruktion. Så skal det nok gå. Men det kommer til at kræve noget arbejde af dig, så du skal prøve at du bliver nødt til at indhente lidt her i julepausen, tror jeg. Det vil i hvert fald fint, hvis du kan få repeteret noget af det. Og så bliver du nødt til at give den en skalle, når vi er sammen med timerne, og så må du spørge og udnytte tiden så godt som muligt. Få så meget hjælp som muligt i timerne, ikke? Ellers så bliver det nok ikke så meget bedre. Ja, det var min feedback på din juletest. Jeg håber, du kunne bruge det lidt. Og hvis der er noget, du vil spørge om, så er du velkommen til at skrive til mig på mail. Og ellers så må du have en god jul og et godt nytår. Vi ses friske og veloplagte. Og forhåbentlig har du nået at kigge lidt på renteformen, statistik og konstruktion, når vi ses igen